Gulerod. Gulerod. Guldgokke. Guldgokke. Og hvad hedder pålægchokolade? Bakkekoka. Og hvad hedder en giraf? Gærk. Nej, hvad hedder den rigtige? Gærke. Nej, Gærke. en gifas. Gevas. Og hvad hedder havregrød? Havgokke. Og hvad hedder far? Danny. Og hvad hedder mor? Salate. Og vil du ikke kysse? Hey, pas nu på at klatre banen. Ej, du må ikke bide mig. Au, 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 min arm. Du spiser lige et øre. Hvad? Det er fyldt med ørevoks. Det er ørevoks. Ad. Det er grønt. Det er gult. Det er grønt. Ørevoks er gult. Ørevoks er grønt. Det er mig, der bestemmer. Det er jeg bestemmer. Ørevoks er gult, bestemmer jeg. Ørevoks er gult. Ørevoks er grønt. Jeg bestemmer. Jeg bestemmer. Jeg bestemmer. Som dig. Olivia, du er en ballademager, du er.